Thomas Øm og Thomas Øm, hvad var det for en udstilling, du var til i mandag? Skal du lige fortælle lidt om den? Ja, det var faktisk sådan, at her i mandags den 24. Var det sådan, at der var en udstilling nede på Rådhuset i Aarhus, som hed Historisk Billedfestival. Og det var en udstilling, hvor man kunne se nogle billeder fra gamle dage op til i dag. Og så var der så også nogle folk, som var at fortælle nogle ting. Der var en arkivar, tror jeg det hedder, der fortalte. Og der var en som står for en Facebook-gruppe, der hedder Gamle Aarhus, han var at fortælle lidt. Og så var der to forskellige fotografer at fortælle. Det lyder som meget spændende festival. Var det sådan helt tilbage fra før krigen og sådan noget? Altså længe siden? Er sådan nogle billeder, hvor man ser, hvordan gaderne ser ud, eller hvordan bygningerne ser ud, eller hvad? Jamen, det var der også. Det var helt tilbage fra... Altså, nogle af billederne var helt tilbage fra rigtig gamle dage, det vil sige 30'erne og 40'erne af, men altså, de fleste billeder var moderne billeder, som... Altså, de der to fotografer var jo rimelig unge fotografer i... den ene var fra stiftstiden af, og den anden var sådan en anden slags fotograf, men... Men jo, det var meget spændende at se altså den her billedfestival, som det jo hed, og det var, at man kunne få inspiration til at tage nogle gode billeder, og man kunne også, det var sådan, at nu var det jo næsten 2 timer, hvor man sad ned og så billeder, og man hørte foredrag, og så var der så mulighed for, at man lige kunne komme ned og få en kop kaffe, eller en solavand, eller hvad man nu vil have bagefter, og det var, og så da man så kunne have gjort det, så kunne man så gå rundt, så var der blandt andet, så havde stiftene, de havde en bod, hvor de ville stå og fortælle lidt om, hvad de der frivillige fotografer, de laver. Der var en bod, hvor man kunne komme og få scannet nogle billeder ind, hvis man havde billeder med på forhånd fra gamle dage eller nutiden. Og der var sådan forskellige boder, så det var meget spændende at se. Ja, men det lyder da godt. Tak skal du have for det. Det lyder meget spændende.